Besøgstiden er slut. Men lige inden døren bliver smækket i efter ham, vender han sig om og ser på mig med et blik, der på en gang er tomt, men fyldt med smerte. Han ser på mig med den følelse, man må få af at være indespærret og ikke kan komme nogen vegne. Sådan var det for ham, mens jeg blev lukket ud i friheden, ud på gaden, ud i oktobersolen. Said El-Jamal er kriminel. Det er derfor, han er spærret inde. Han er ikke i fængsel, fordi han er politisk forfulgt, på grund af sin hudfarve eller religion. Og det er ikke første gang, han sidder inde. Han har prøvet det før. Sammenlagt i 7 år.